Hovedtrækkene på forumet, de er som følger. Det vi ser nu, det er Forum Index. Og under Forum Index, der har vi 4 sektioner, som pt. Hedder åben for alle, ordet er frit, udstyr og vedrørende hjemmesider / idéer. De seneste indlæg, denne knap, er en liste over de seneste 15, de nyeste 15 indlæg, som er blevet skrevet af forskellige medlemmer nedad. Og Niels Erik han har skrevet i sektionen, som hedder ordet er frit, og han har skrevet noget omkring raketbrændstof. Niels Erik han har valgt at uploade et avatar af sig selv, et billede af sig selv, som bliver vist her hver eneste gang han laver et nyt, det hedder så topic eller en reply. Hver gang han skriver ind på foden, der kommer et lille billede af ham her. Og det kan ændres ved at trykke på min profil og upload avatar. Så trykker man på gemse, og man finder så et billede af sig selv på sin på sin computer. Tryk på åbn, og så står der en masse tekst her, og man trykker på upload, og så skulle den gerne være ændret. Man kan så ændre sin fødselsdato, hvis man har lyst til det. Man kan skrive, at man er mand, kvinde. Man kan skrive en kort tekst omkring sig selv, hvis man har en hjemmeside, eller ISKU-nummer osv. Men det er ikke nødvendigt. Men man kan, hvis man har valgt at skrive eller uploade et avatar, trykker man på gem, og så skulle der gerne kort efter være et nyt billede heroppe og her. Til sidst er der mine indlæg. Hvis du har skrevet nogle indlæg, så kommer der en liste af ned her.